min karriere var sådan, at det var sådan, og Andersen på forsiderne som 19 år, og det væltede en med alt muligt. Og det var jeg slet ikke forberedt på. Jeg har senere tænkt meget på, jeg er jo lige så gammel som ham, der spillede Johnny Larsen, vores allesammen blikkenslager, Allan Olsen, og ham, der spillede Buster, ej, der lavede noget af det, eller Busters Verden. Men der er nogle fortællinger om nogle af dem, og der er også andre, jeg kunne nævne, som med et slag, bam, bliver knaldet ud i alle medier. Det er altså mærkeligt, hvis du ikke har en backing band. Fordi der sker det, at lige pludselig så begynder selv din familie at spørge, hende der Susse Wold, er hun ikke interesseret? Altså, pludselig begynder der, i stedet for at være, er jeg ikke bare den samme Jens? Og, eller nu begynder jeg at blive interessant for noget, når du står på et værtshus. Hvorfor kommer hende der pigen? Hvorfor kommer ham der fyren? Nå, okay, hvad er det for noget? Altså, lige pludselig kommer der noget, der gør, at du beskytter dig. Så du begynder i det offentlige rum at ikke regne med helt tillid. Og det gør, at man kan få sociale fobier, man kan få svært ved, eller endnu sværere ved, i hvert fald mit tilfælde, nærhed. Og det vil du kunne se, hvornår, og Allan Olsen fortæller det jo så glimrende, hvornår er det, han begynder at blive alkoholik, og hvornår er det, han... der kommer faktisk et chok ind, fordi ens hvad kan man sige, grænse, ens autonomi bliver smadret af alt for meget opmærksomhed. Og ligesom nu er der kamera derovre. Tænk dig tit, når I laver en interview af topchef, der skal fortælle om, vi er i gang med at lave vindmøller i øjeblikket, så kigger de, vi er i gang med at lave vindmøller altså, det der med, at jeg bliver set udefra, at jeg bliver hele tiden bedømt, det smadrer jo flow-følelsen af at være i hengivelse. Men jeg spillede så en hovedrolle, som, jeg ved ikke, om jeg var for ung, det tror jeg faktisk ikke, jeg var, men der var nogle meget uhyggelige omstændigheder. På Strøghusteateret spillede jeg koncentrationslejrfange. Det er en af mine fejl i mit liv, måske fordi jeg ikke har haft rådgivning. Jeg spillede alt for mange mørke roller, og det skal man passe på med. Jeg har jo gjort det, fordi jeg synes, det var interessant at forsvare mennesker, som er i krise. Men hvis du hele tiden skal ind og spille koncentrationslejrfange, eller du skal spille... en, som kommer til at myrde noget, eller du skal lave sådan nogle alvorlige ting, eller hamlet, eller sådan noget, så sker der, med et Nietzsche-udtryk, når du ser ned i en brønd, så ser brønden også ind i dig. Så når du tager en maske på, så skal du passe på, fordi den maske bliver også dig. Men der spiller det der koncentrationslejrfange i et stykke, der hedder Bent, og sammen med en skuespiller, som desværre er død, og som allerede der var syg, og jaloux på mig, fordi jeg var den opkomming, og Birgitte Price, som jeg virkelig savner, en skøn instruktør, en fantastisk kvinde, og smuk kvinde, hun var også syg. Så der var sådan meget sygdom omkring det, og så min uro var højt op i at overleve. Men der bankede det en dag med en stok til prøverne, og man... Hvem er det, der afbryder prøver på et fint teater? Og spænding. Og så var den ældre mand. Mit navn er Erling Skrøder. Jeg er sceneinstruktør, og jeg vil gerne invitere den unge Arnsen på en ganske simpel lille soirée. Og der kommer en af kollegerne, Søren Sætter Larsen, som jeg også finder god. Så hvis de vil indfinde dem på Herman D. Triers plads nummer 3 på mandag kl. 19. Farvel. Så det var så dansk teaters grand old man, krukke af helvede til, men på den fede måde, der kom med stok og hele det der. Der var han jo allerede, ja, 76 eller sådan noget, ikke? Og det er jo fantastisk at møde en menneske, som er tæskegodt begavet, og som har den generositet at banke på døre, og man må tale med, og vi må tale om kunsten, og hvorfor alt vi gør det. Og ret også overraskende kom hjem til et menneske på 76, som sidder og oversætter den engelske encyklopædi om taoisme. Taoisme, det er det med yin-yang-symbolet, som ligger til forgrund for buddhismen. Det er altså ikke bare lidt svært at sidde over. Men som, det er jo helt fantastisk. Og samtidig en straten røver af format. Og sådan et møde. Nu kan du godt høre, at der er mange møder. Og jeg bliver meget taknemmelig.
over, at nogen har ville møde mig. Det er faktisk et af, synes jeg næsten, af mine vigtigste selvledelse og forretningsledelses værktøjer. Det er at sætte mig en slags lys af dem, som ikke ville mig noget ondt, men så mit potentiale og havde nogle værdier at lægge ind i, hvorfor gør man noget. Og i mit liv, kan man sige, ved at bare tænke på nogle af dem, så går jeg ind til en handling, eller til et manuskript, eller går til noget, jeg skal, jeg holder mange foredrag. Så går jeg ind med dem i ryggen, hvad vil de? Ah, okay. Og så kommer min uro af væk, og jeg husker ligesom, hvad er det, jeg kan være med til at bidrage til? Altså, jeg bliver grounded, fordi jeg forbinder mig med noget, som er større end mig selv.